Så tager vi vores sidste nummer her. Vi er... er vi ikke, Kevin? Er vi ikke lidt politiske? Jeg ved ikke, om vi kan sige, at de steder er politiske, men vi har da lagt mærke til lidt af, hvad der rører sig. Vi tager ligestillingsdebatten op nu. På grund af, at ja... Selvfølgelig skal kvinder da have lige ret. Selvfølgelig skal kvinder have lige så meget at sige som mændene i samfundet. Ja, det er jo det. Det er rigtigt. Men. Hvad vil pigerne egentlig have? Vil I have en gentleman, eller vil I have ligestilling? Vi kan ikke få begge ting. Fair nok, så er der ingen blomster, så er der ikke noget med at trække stolen ud. I må selv leve med, I kan ikke få begge ting. Og det vi skrev det nummer, der handler om. Nummeret hedder ligestilling eller gentleman. Hvor I skal bruge ligesom at tage et standpunkt. Fordi ja, siger jeg ikke mere. Vi snakker ligestilling, så prøv at fange den. Pis svær med det, så lad mig da lege med tanken. Lad mig prøve at behandle piger som om, at det er lige mennesker. Der er et totalt adfærdsmønster, jeg skal ændre. Når det kommer til stykket, det er jo ikke ligestilling, I vil have. Glemmer det, vi gør, fokuser på det, I synes, vi skal. I er så vant til særlige hensyn. Hvad med, at det var jer, der købte drinks i byen? Slut med at trække sol ud og tænke på i store tur. Jeg stod der på støtter, og så prøver at få en blodtud. Og du må acceptere, at du ikke er en horgud. Og forbered dig på, at ja, din røv ser stor ud. Hvad er ideen i at være sød ved kvinder? Når al taknemmelighed så lynhurtigt forsvinder. Visse ting er bestemt fra naturens side. Vil I virkelig have, at vi er så fandens blide? Det er ligestilling Eller gentleman, der er ingen mellemvej. tag fat det. I kan holde os nede, Eller vi vil mænd kan, for vi vil altid kunne tænde på de ting vi kan se. Det er ligestilling Eller gentleman, der er ingen mellemvej. tag fat det. I kan holde os nede, Eller vi vil mænd kan, for vi vil altid kunne tænde på de ting vi kan se. Vi accepterer det, der hører manden til. Så tag dog lige og find ud af, hvad I vil. Man kan ikke både blæse og have mel i munden. Helt seriøst, hvad vil I i grunden? Du har 2 fødder og skal kun på 2 sko. Og du skal selv betale for det hele, kan du tro så? Skal jeg følge de regler, går jeg straks ind. Og du skal lade være med at tude, for det er fucking afpresning. Tænk dog over, hvad det er, I ønsker. Vil I virkelig bryde et ældgammelt mønster? Synes I, at vi kræver så meget? Det I forventer bør være vel overvejet. I savner ligestilling, og I savner modspil. I er pisse forvirrende, klaver er en p-pille. Læg stil, læg spil og gør hvad der bliver sagt. Så skal vi nok være sød, lad os lave en pagt. Det er ligestilling Eller gentleman, der er ingen mellemvej. tag fat det. I kan holde os nede, Eller vi vil mænd kan, for vi vil altid kunne tænde på de ting vi kan se. Det er ligestilling Eller gentleman, der er ingen mellemvej. tag fat det. I kan holde os nede, Eller vi vil mænd kan, for vi vil altid kunne tænde på de ting vi kan se.